elsket i vores familie, stakkel. Stakkel! Stakkel! Endelig, endelig er du her. Gudskelov. Hvor har du været? Kongen har bedt mig ordentligt til. Kongen? Kongen er død. Hvad? Frode er død. Men jeg var sammen med ham i morges. Kongen gik ind med Gisle. Og så kom de løbende ud og sagde, at han var faldet om. Gisle? Hvor er han? Vi har ham. Og hans søn. Bare rolig. De går ingen steder. Stakkel! Stakkel! Far! Kirken har brug for dig nu.